Hej, det er jeg. Jeg hedder Michael, og jeg kunne godt tænke mig at lave et program om curlingbørn. De her unge mennesker har fået alt, hvad de pegede på. De har ikke skulle gøre noget selv, og deres vej har været banet for dem. Men ønsker de alle, det var sådan? Er der nogle af de her unge mennesker, som kunne tænke sig at gøre tingene selv? Jeg kunne godt tænke mig at lave et program, hvor vi hjælper de unge mennesker med at opnå en drøm eller et mål, som de har sat sig. Det kan være at guide dem, det kan være at hjælpe dem, men så de arbejder for at opnå det. Det kan være Agnete, som gerne vil lave mad. Vi hjælper Agnete til at lære at lave mad. Det kan være Peter, der gerne vil tabe sig. Jeg står der klokken 6 om morgenen og løber sammen med ham. Det kan være Trine, der gerne vil have et kørekort. Vi hjælper hende og guider hende til, hvordan hun kan få et kørekort. Jeg er sikker på, at de her succesoplevelser, som vi forhåbentlig kan skabe sammen, kan hjælpe og inspirere andre til at stå på egne ben. Nu tror jeg, at jeg er for gammel til at være curlingbarn. Tror. Men jeg håber, at vælger I mig som jeres talent, at I kan hjælpe, guide og uddanne mig til, at jeg kan opnå mit potentiale og få stor succes. Ikke kun som person, men også hos jer. Vi ses der.